kaster, som midtjyderne skal i hvert fald have op på et højere niveau her i anden halvleg. Ja, og netop som du siger, Gyldén, jeg bliver lige visket i øret fra vores statistiske afdeling. 4 mål, 7 assist fra Gyldén, en orkesterleder på hjemmeholdet. Ja, og der er jo ikke noget nyt i det. Det er Havn efterhånden, hun har hævet sit niveau konstant. Og så glemmer jeg heller ikke Burgård med en meget dynamisk og god første halvleg. Meget dejligt aggressiv. God redning af Sabine Engler, der er åben på her. Afslutning fra Louise Lyksborg. Første afslutning fra Lyksborg, så vidt jeg husker. Og så er Gyldén frem igen, og det ligner det 3-2-1-forsvar, vi har regnet med. Spilletid på højre bak for første gang i kampen her til unge 18-årige Pauline Bøgelund. Groet ned i den fjerneste krog. Et smukt mål af den helt store hovedrolleindehaver for FC Midtjylland. Problem nummer 1 for Viborg. Ja, og bare nyde det der teknisk spiludført. Hun er en meget, meget dygtig spiller. To af de dygtigste, vi har i ligaen, spiller samme position. To playmaker, Isabella Gildén og Nicky Groh. Og skydende, scorende playmaker. Ja, dejligt. Og de har bare lidt forkert pas, men undskyld, de har ikke det rigtige pas. Nej, de måtte meget gerne. Og så er England lige i gang her, og en kontrafase, og så kan måske alligevel få lidt spænding tilbage i sådan en kamp her, vi var ved at erklære lidt, ikke for lukket, fordi der er 30 minutter, men kvad det, man har set i første halvleg, var det svært at få øje på Midtjyllands chancer for sådan rigtig for alvor at true et velorganiseret Viborg-mandskab. Spændende med Bøgelund. Ja, Trine Østergaard. Og Burgård med det her tryk, som er så svært at modstå omkring bakpositionerne her. Det bliver lagt tryk. Sabine Pedersen var det overmatchet. Maria Fisker, Gravholdt, Fisker igen. Og igen Englert, som har haft 3 rigtig store redninger fra Englert i åbningsminutterne af anden halvleg, og problemer for Stine Jørgensen. Jeg tror, hun vrede lidt, og jeg tror ikke, det er alvorligt. Hun har ligesom signaleret, ja, der kan du se, hun lader sig gudskelov falde. Det er hendes venstre fod, hun lige knækker rundt på. Men hun lader sig gudskelov falde, og derved, der kommer hun altså ikke til at få sin vægt ned. Du har set der, og så falder hun. Hun er op igen, ude på billedet. Og det kunne være blevet rigtig slemt. Godt, at hun fik reguleret på sin vægt. Og når nu vi taler om den her slitage, Stine Jørgensen, Trine Østergaard, altså, jeg må sige, jeg har set dem på fuld fald, og virkelig arbejdet godt også på returløbende og kontrafasen. Ja, det er ikke på den fysiske del. Bestemt ikke. Bestemt ikke. Midtjylland har også mangler. Altså, det er klart, de hænger fast, men det er mere forsvarsorganisation, der gør, at de hænger fast. Og der får man så lige lidt fint bolden her. Ja. Og fint er Pauline Bøgelund, på trods af, at hun får taklingen for at give videre til Trine Østergaard.
tror, der skal lidt mere dristighed til defensivt for Helle Thomsen. At Viborg ikke får lov til betingelsesløst og danne det spil, de gerne vil. Den smider hun slet ret væk. Burgaard lander i en blindgyde. Mulighed for at komme på minus 2. Og igen ind med 18-årige Pauline Bøhlund. Højre bak. Ja, fint spil. Ja, vi har set mere sprudlende angrebsspil de første 5 minutter her fra Midtjylland end langt størstedelen af minutterne i første. Altså det kræver en forsvarsfejl, og den var også tilstrækkeligt stor. Lyksborg løb til Mende ind. 14-12. Måske har vi alligevel en fejl på vores hænder. Bolden bliver hos Viborg, og Burgaard slår ud med armene over for Martin Geding. Og der har vi så det, jeg kalder en stor redning. Sabine Engler er ikke helt... Ja, så tager ankling. Det er redningsanklen, hun sidder med der. Hun kan godt have fået den på skolen, så det lige har givet et riv. Lige se her. Det her. Ja. Og så fra Gulden, det rammer den med tåen. Ja, sådan, så det er væk. Den måske lige give et lille smæk. Ja, det gør af. Men ved du hvad, jeg rejser mig igen. Hun er afgørende, sagde det også inden kampen. Hun er afgørende, hvis Midtjylland skal tilbage. Og begynder jo også sådan procentuelt at være med i forhold til Rikke Poulsen. Hun ligger nøjagtigt på der en procent på sit snit gennem hele sæsonen indtil videre. Og se lige her en lille buket af flotte redninger. Og de er altså fra anden halvleg alle sammen. Men lige nu varmer hun bænk for en stund ind med 22-årige Stefanie Andersen, der kom til første sæsonen fra Silkeborg Vol. 22-årige Stefanie Andersen, og lad os da håbe for Midtjylland, at de hurtigt får Englert kampduel igen. Godt af Stine Jørgensen, og så er der kun et mål op for Midtjylland. Det er flot comeback. Fra 13-9 ved pausen, og så lige ind og tage en 4-1-føring. Rikke Skov. Første mål. Lige comebacket her. Men Sabine Englert, det er aldeles kampafgørende. Jeg tror, hun er klar igen nu, mens vi ser Rikke Skovs scoring, når hun passerer Stefanie Andersen, og så er Englert med lidt mismod i blikket, synes jeg, på banen igen. Spørgsmålet er, hvor skade hun er. Bølund med en teknisk fejl. Jeg kan godt lide hendes aggressivitet. God stemning i Viborg. Oj, ja. Smart et spil. Lige ved lykkes bare at gylde det ind. Der var overtrådt i feltet på Ida Alstad. Effektivt. Meget effektivt. Ført igennem af midtjyderne. Scoring af Sabine Pedersen. Det er overraskende, at Mads Hansen ikke dømmer den her. Vi ser den igen. Ja, hun træder fuldstændig klart på stregen. Ja. Og han står lige ned bagved. Det er et godt forsvarsspil, ikke? Men der kommer også noget dybde på. Der kommer noget
at man kommer frem, møder Burgård lige på det rigtige tidspunkt. Det har midtjyderne manglet. De har pludselig fået en håndboldkamp. Det er dejligt, og stor ros til Pelle Thomsen og midtjyderne at komme tilbage her de første 10 minutter af anden halvleg. Dalmose heller ikke med samme vågemod tilbage i 6-0-forsvar. Det giver midtjyderne mulighed for at spille lidt mere uproblematisk. Og væsentligt for Viborg, eller ikke Poulsen, hvis det er op med en redning her. Den her gang lykkes det for Lyksborg. Og den tomundføring til Viborg Genserne. Ja, fin kontraspil. Men en meget, meget bedre håndboldkamp. Teknisk set dårligt. Ej. Rigtig fin indspil fra Pauline Bøhlund. Og god redning. Ja, vi kan se hele tiden Rikke Poulsen ude og rådfører sig med Chana Masson. Det suser skade brasilianske keeper. Time out. Ja, nu skal vi lige tilbage til vores fokus. Vores scoreområde, hvor vi kører mod mål og kommer i høj fart og ikke bærer bolden op selv. Det er det, vi har gjort på det sidste. Nu dribler vi bare på og tror, vi kan afgøre det selv. Tænk tilbage på første halvdel, hvor dygtig det var. Fløjrusser, fire med kryds, højt presse, spil den over af. Kom i løbeskud og hold det derfra. Det er det, hvor gode til at holde distancen og skyde udfra. Skål og mål. Ja, så må vi køre mand-mand derfra. Forsvarsmæssigt, vær klar på, når jeg går frem på en to og bakken herovre af, så vil jeg jo gerne slippe den ind. Ellers hold nu fast dit aftaler, så må I to lidt til at falde til hjørnet. I skal ikke stå der og berede ind i feltet. Så er det altså for god. Nej. Så må du gå lidt højere på end ind imellem. Ja, det er det. Vi er tilbage! Vi er tilbage! Vi er tilbage! Den går Nicke ind på, Sabe tager lige et enkelt angreb, hold lige et enkelt angreb, eller to, og så tager du venstre bak. Hold lige her, det er fandme god indstilling, tøser, det er godt kommet tilbage. Vi skal bare holde det sidste, vi vil bare holde ved de her aftaler. Vi starter lige op med en fransk, og vi laver et dobbelt. Så kom ordentligt ind, kom ind og kryds, vi kører et fransk dobbelt på den. Læg den videre til playmaker. Hvis Bur går frem, så stikker man afsted, når højre bakken kommer ind. Okay, hold lige her. Det er en god indstilling. Vi løber godt. Vi skal bare holde aftaleren nu. Masser af roser fra Helle Thomsen til spillerne, og roser heroppe til Helle Thomsen for den måde, hun har ført Midtjylland tilbage på sporet i kampen her. Vi er gået ind i kampens sidste tredjedel. Augustesen. Ja, skarpt. Hanni Augustesen. Ja, udnytter et lidt svagt returløb, synes jeg, hvor der ikke rigtig er aftaler på plads. Vi er Augustesen med fysik. Træværk fra Rikke Skov. Altså selvtillidsmæssigt vil jo, som Helle Thomsen var inde på i flere, og også i interview før kampen, midt jo i en svag periode, spiller dårligt. Det er en stor, stor betydning her på udebane at komme op og uafgjort efter den relativt dårlige første halvleg. Virkelig skyde noget energi ind. Bølund. Det er godt. Ej. Udligning med 18 minutter tilbage. Nicke Groth, den helt store midtjyske profil,
indimellem, når hun er bedst, så er det sådan en, man bliver godt humør af at se spille håndbold. Lidt det samme med Gyldén. Og så var vi egentlig nævnt rigtig mange til, men det er også godt humør af at se Burgold, når hun spiller så aggressivt, som hun gjorde i dag. Gravholdt er vant til de fysiske fights. Men Midtjylland har firet 4 mål ind på godt 12 minutter. Ja, fra 13 ind. Ja, lige 13. Først og fremmest tak til hende her. Der. Ja, det er der. Han har altså fint en til Gravholdt fra Rikke Groth. Ja. Skævert fra Burgård, og så har Midtjylland altså mulighed for at komme foran her. For første gang. Første gang i kamp. Det bliver interessant at se, hvordan Christian Dalmos og Viborg reagerer på det. Men det har altså givet en bedre struktur på det midtjyske angrebsspil med Pauline Bøgelund på den højre bak. Ja, mere ro, mere sikkerhed. Ja, det fik vi da sagt lige tidligst nok. Ja. Han er derovre at holde fast. Den unge bak. Men det giver muligheden for flere krydsbevægelser. Jeg synes ikke, vi er skarpe nok, men det giver altså flere muligheder for naturlig rytmik i spillet. Selina Jakobsen. Ja, hvorfor skyder hun dog ikke? Det kan grot lige paraderne. Gravhøjt godt sat op af Rikke Skov. Og den her disciplin er hun også vældig, vældig dygtig i landsholdsstregen. Gravhøjt. 17-16. Sabina Jakobsen veksler med Stine Jørgensen på venstre bak for midtjyderne. Og der fik hun så taget mod til sig for første gang i kampen, Bølund, og gik på mål selv. Oh. Der er igen det her brud fra Louise Burgaard. Det er ikke en kvinde, der skåner sig selv, hende her tager ansvar, også når det lige spidser til. Grot i det her mandspil. Fandt lige Sille Thomsen på en flad fod. Ellers har hun fysikken til at score på de her, når hun er presset. Rikke Skov med benene på Englert. Og kampens første udvisning. 2 minutters udvisning. Jeg så ikke helt, hvad Sabine Jakobsen havde. Passivt spil. Bølund. Jeg tror, de vælger et skud nu for Stine Jørgensen. Kom op her. Ud af paraderne. God kontramulighed, men jeg tror, at de vælger at spille overtallet. Lad os lige se udvisning igen. Den her takling. Ja, skubbet på Gyldén. Godt fanget af vores folk ude i vognen. Straffekast. Skabt på denne her internationalt stærke
dynamik hun kommer med, power hun kommer med. Louise Burgaard. Og FC Midtjylland fik lige lov til at snuse til det ved 16-16. Nu skal England vise sin værdi, sin store værdi. Gylde ind, scoret på 14 af 15 straffekast i sæsonen, og scorer også her. Halve sekunder, midtdyrende mandsopdækning af Stig Jørgensen, Nicky Groth. Hvor 15 sekunder tilbage af udvisningen. Nicky Groth. Og Midtjylland fuldsat i. Flot, flot redning af Rikke Poulsen. Rigtig god redning, godt læst. For der var meget godt tryk på Stine Jørgensen. To meget jævnbyttige keeper i kampen her. England og Rikke Poulsen. 38% til Viborg-keeperen. 36% til tyske England. Rikke Skov med plads. Ikke en korte stolpe. 4-målsføring. Rikke Skov med en lidt langsom indgang til den her kamp, men begynder nu at vise sin værdi. Hun er god på de her bud på udvendig side og har tilstrækkelig fysik til også at komme på indvendig. Og time out fra Midtjylland og Helle Thomsen. Dækker vi 5 ind, det vil sige, at Sabine ryger ud på fløjen og dækker. Vi tager den 5 ind, vi har snakket om, at snart der kommer overgang og rundgang, så går vi offensivt på den. Udskyld lokker ud af hele tiden. Angrebsmæssigt, nu ved med det her med at være farlig ind over midten, så bare skyde op på den side, ikke også? Fordi det er fint skud, skal bare stoppe. Ja, ja, lige præcis. Angrebsmæssigt, prøv lige at køre med Frans dobbelt igen. Det siger, at du er udvendig til træerne og skrigen på den. Så den kommer videre at spille. Prøv at køre den modsat. Så vi kører den modsat, ikke også? Ja. Vi satser lidt i det her 4-2 nu. Eller, undskyld, 5-1, når vi bliver offensiv og går frem. 4-2 snart, vi giver overgang, okay? Ja. Kom nu, vi holder stadig ved med at dække 6-0. De må ind imellem gerne være offensiv som baks og presse den lidt væk. Ja, du må gerne presse lidt mere væk. Der er ved at ske noget, så presse den en lille smule væk. Vurder, I husk nu, det er Nicky og det er Stine Jørgensen, det er dem, der skyder, og så er det indspiller ned under. For rejen fint, bare lidt længere frem. Sige, tænd lige baks igen, 5-4-5 minutter, på fuld hammer alt, hvad du kan, så er Mette klar. Samt kan jeg dig rigtig omtanke, fuld hammer, så er Sande klar om lidt igen. Er I med på det? Kom igen. God fysik for Rikke Skov. Bølund. Gitte Jørgensen. Ups. Hvad har du folk for det her? Groth. Markering for passivt spil. Groth. Ja, igen scoringstørke for FC Midtjylland. 4-5 dyre minutter. Ja, og de har lokaliseret, hvor truslerne kommer fra, fra distancen. Det kan vi også høre. Dalmose siger time-out. Stine Jørgensen, Nicke Groth, det er dem, der åbner fra distancen. Og så har Dalmose fået den ekstra tyngde nu her. Han kan skifte Damjanovic, som ikke er op på det niveau, vi har set tidligere. Med Rikke Skov, som skal til at spille til. Det er der pokker til forskel.
fordi Rikke Skov, som Damjanovic jo, også kan dække central. Og så har de altså en ildfugl derovre i Louise Burgård. Og der er pause til Mette Gravholt, og Isabella Gyldén spiller vanligvis altid godt. Så ser det jo ikke helt skævt ud for Viborg, hverken i Danmarksturneringen eller ind i Champions League. Lyksborg og fisker på fløjene. Altså, det kan man godt være bekendt. Et skud rundt om Mikkel Groth. Og forbi England. Og et fint spil. Straffekast. Ja, det er fuldstændig korrekt. Opdækning i feltet. Ja, helt korrekt dømt. Christian Dalmos kalder det et billigt straffekast. Lad os se det her. Ja. Billigt. Og en knap for styrer til dommer. Fuldstændig korrekt. Simone Rasmussen. Også et straffekast i første halvleg. Og her brænder. Ja. Klokken ved at falde i slag. Her i Viborg Stadionhal for Midtjylland. Der var så tæt på at æde sig alvorligt ind. Det gjorde de jo. Var oppe på 16-16. Siden har Viborg domineret, accelereret kamp. Men også et fremragende svar fra Viborg. Helle Thomsen satser på et 4-2-forsvar. Det gav så stort et hul. Og nu kan det ende med fra 16-16 og blive ganske grumt. Midtjylland fastholder det her 4-2-forsvar. Ja, det skal hun også gøre. Synes jeg. Men det sletter selvfølgelig ikke den problematik, som er FC Midtjyllands for nuværende. Ah, hvor spiller de hurtigt. Viborg nu, og det er en kamp, der med 8,5 minutter tilbage til på at finde sin vinder. Det må vi bare sige. Fra 16-16 til 24-17. 8-1. Og det er inden for en 10-minutters periode. Så farvel FC Midtjylland, og det understreger det, som midtjyderne godt vidste. De har simpelthen for svært ved at score mål. Dalmose har tidligere sagt, at man skal slå hjemmeholdene, eller man skal slå topholdene på hjemmebane, og det er de jo ved at holde ord med. Ja. Og det er nærmest en realitet nu med 8 minutter tilbage, og det ved Dalmose også godt. Lyksborg nok en gang. 8 måls difference. 8 minutter tilbage. Og Dalmose på knæ. Så nu er det lige noget ære, man gør færdig det her. Vi går ned i 6-0 igen. Sultan rører med både forsvar og angreb. Du bliver ude, Sabe. Du går ind på aften, kommer ud, og Ida kommer ind på den her. Vi starter med at køre lillefingerspil over på venstre. Kør det videre og starte på et langt ryg, Sultan, hvis det er. Spil lidt med bolden. Start med et fløjkryds. Gør lige ordentligt færdig, Sultan. Så får du spilbar, kom op i banen og vær spilbar, så du ikke forsvinder. Det samme gælder mig. Jeg bare laver alle mulige løb ud og løb frem og tilbage, så må du få nogle pause. Tænk om, de typisk syvstarter ikke nu. De samler bolden op, de samler bolden op, men I må gerne løbe kontra. Ja, men det, hvis det går frem og offensiv, så kan det godt være, at vi spiller 7 mod 6, så prøver vi et eller andet. Det går lige. Okay? Ja, og også resignation selvfølgelig i den melding fra Helle Thomsen, der vi skal lige have sluttet det ordentligt af. Ja. En svær øvelse. 9-1, eller 1-9 på 11 minutter, og så ind og slutte ordentligt af, men det er kravet jo. Og ingen midtjyske mål i 8 minutter. Heller ikke her. Nå, det kan det så blive til i sidste instans, for der er flotte for straffekast. Thank you.
Det er en god kamp. Rikke Poulsen, redningsprocent på 40. Og det får så en duel med Stine Jørgensen, som brænder. Har det game over for Midtjylland i aften? To brændte straffekast i slutfasen. Og Dalmund, han er stadigvæk glad. Fint håndboldspil. Indspil fra Rikke Skov til Isabel Gyldén, som sprudler 7. mål i kampen og lægger der til 12 assist. Og et fremragende comeback til Rikke Skov. Skulle lige bruge nogle minutter i første halvleg til at få rusten sådan slidt lidt ekstra af. Flot anden halvleg fra hende. Og det er, hvad der sker, når man er i en stor nedtur, så kan man ikke ramme målet. Selvom det var en vidunderlig diagonalbold. Ja, for vi sad spændt Nygaard, da midtjyderne, Svend Østergaard og midtjyderne kom på 16-16 og snakkede om sig en mental boost, det kunne give dem. Det er en boomerang, der rammer min nakken nu. Virkelig. Ja, det kommer til at gøre ondt i en periode. Og det er jo også, altså, jeg er nødt til at slå fast, at 17 mål for et hold af Midtjyllands klasse, altså det er simpelthen bare ikke i orden. Men det jeg så vil sige, at de skal have, det er, at jeg har ikke set nogen tendenser til, at man ikke vil arbejde stenhårdt, så det er jo det aktuelle niveau, vi ser her på, på sidste års finaldeltager fra FC Midtjylland. Og som jo klarer sig fremragende i i Champions League. Og så en gang imellem, så finder man selvfølgelig også ud af, hvor stor betydning stamspillere har, og uden at underkende nogle af de andre, så er det klart, at Line Jørgensen har bare rigtig, rigtig stor betydning. I begge ender af banen. I begge ender af banen. Det er en 60-meter-spiller, der bliver pillet ud. Og der har du ikke også, det er selv de simpleste ting, der, når man er inde i den fase her, der ikke går. 10,5 minut uden midtjyske mål. Og takfast bifald fra hjemmepublikummet ned mod Viborg HK, fortjente klapsalver. Og 5 minutters paradekørsel i vente. Og det er alt, der kan gå galt, der går galt lige nu fra Midtjylland. Og det er der rigtig mange mennesker i Viborg Stadion, der synes, det er rigtig dejligt. De står op og klapper nogle af dem nu. Flere og flere kommer, nu står hele halen snart op. Viborg, der vil gå op på siden af Esbjerg. Med 10 point hver på førstepladsen i Boxer Dameligaen, som ligaen jo hedder nu. Og de spiller fin håndbold. Og det kommer en udvisning. Straffekast til Gravholt og Viborg. Der kommer ikke nogen udvisning. Stefanie Andersen får lov at tage duellen med Isabel Gyldén. Og det lykkes hun med i første omgang, men ikke i anden. Havn kan notere et rød straffekast på statistikken, men 10-målsføring til Viborg. 10-målsføring. Det var der ikke nogen, der havde anden ved for 16 minutter siden. Stod den 16-16.
kan sige i hvert fald Helle Østergaard, Lene Thomsen, sparer jo ikke på nogen måde Trine Østergaard og Stine Jørgensen. De er med hele vejen i den her blamage. Jørgensen. Oj, så. Glemmer de at løbe hjem, eller retter Karoline Bølund skulle skiftes ud. Hun løb ud, og så var det ikke hvor bolden var. Altså, det er nærmest en historisk nedtur. Og så er der minutter til 17-årige Signe Bro. Her til sidst, det er et stort øjeblik. Næsten fyldt lige vores stadionhal. Sådan en kamp her. Og Rikke Poulsen kan sætte sig ud på bænken, velvidende. Hun har været medvirkende faktor. Redningsprocent på 42. Gravholdt. Burgård med masser af plads. Og så er differencen på 11 mål. Ja, der kan man sige, altså når du tager lidt af fighten og lidt af tempoet ud af forsvaret. Det der, det er jo også fint spil. Så redder hun Signe Bruun. Og så sover hun ikke i nat. Nå, det gør hun ikke. Men når du tager tempo lidt ud af forsvaret, ikke, så begynder Viborg at kunne komme med den ene lækkeri efter den anden. 28-17. Ja, det er ikke kun historien om Midtjyllands nedtur, det er også historien om et Viborg-mandskab, som jeg godt forstår, Helle Thomsen står og ser lidt bekymret ud. Et Viborg-mandskab, som har fået Rikke Skov med igen på mere bredde. Kan nu give pauser, naturlige pauser til Damjanovic, som jo ikke har været en af kampens afgørende figurer. Men apropos afgørende, altså de seneste 14 minutter, netop hvor en kamp skal afgøres, de har ikke lavet et mål, FC Midtjylland. Ny redning for Signe Bruun. Ja, hun sover ikke i næste 2 minutter, tror jeg. Og denne her er fin. Ja. Igen i en duel med Karoline Bølund. De unge kræfter, der får lov at duellere her mod slut. Og vi er inde i kampen sidste minut, og der bliver altså fået yderligere til denne her. Og det er valgt i røvfod, de kommer hjem med. Jamen, jeg mindes ikke at have set en nedtur på 13-1 på det her niveau. Og det kan midtjyderne simpelthen ikke være bekendt. Så kan Viborg have gjort det nok så godt, men der er altså for få, der står imod, når det sådan rigtig går ondt. Heller ikke her lykkes det, hun har kastet en lille besværgelse på sit mål, den unge Signe Bruun her, som står og ligner en, der ikke tror på det. 100%. Det er for vildt. Ja. Og de sidste sekunder løber jeg uret her i en kamp, der mange minutter har været afgjort. Rikke Skov løsner skud til slut, og signalet lyder, og Midtjyllandsspillerne, de vil bare væk her fra hallen. En forfærdelig oplevelse til slut for den tabende part af DM-finalen for ikke så mange måneder siden. Her i Viborg Stadionhal i en dynamisk affære. De taber med 29-17, efter vi er med et rundt regnet kvarter tilbage, havde 16-16 på lystavlen her i Viborg Stadionhal. Og det understøtter måske meget godt de problematikker, der er i Midtjylland, eller hos FC Midtjylland i øjeblikket. Det har gjort utrolig ondt at ryge ud af det her Champions League-selskab, som man kan så også se, at de ikke rigtig er parat til, og det er jo ikke kun Line Jørgensen det hele. Så der er rigtig, rigtig meget for Helle Thorlid.